Thank you.
natuurlijk. Det er også mig
4. 14. Yep. Ja.
Ja,
Plus. Twist.
6. Thank you.
NFL. Thank you.
6 of them. Toogtres til Jan. Thank you.
Yes. I
plus.
før jeg siger det. Jeg vil lige tømme nok. Det er godt. Thank you.
64. 68. 72. Hvad blev vi enige om? 104. Var det ikke 102, jeg sagde? 102, jeg sagde. Ja, 6. Så var kun 1 penge. Ja.
46. 50. Det blå. 150. Så man skal lande den med det? Nej. Ja. Lækkerier. 10. 14. 18. 20. 21. 26. 30.
32. Size 10.
34. Thank you.
Yes. Yep, yes. Attempts. Yeah, attempts. Check numbers. Okay, hold on. John. Two. Yeah, two. Halbe. Sechs halbe. Ja. Två för. Hundrafemtio. Hundrafemtio. Sextiofemtio. Yes. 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 Attempts. Yeah, attempts. Attempts.
28. 32. 33. 34. 44. 252. 52. 600. 64 mal 16. 68. 72. 76. 75. Yep. 40. 40. Flot, kom igen. Har den været uenig, eller hvad? Ja, 280. Hvad fanden er det nogle konger, der er kommet her? Ja, det ved jeg ikke. Det ligner det lige helt lort. Er ikke nemmere. Det var flot spillet. Det var fint. Det var flot. Til sidst. Ja, så det var til sidst. Det var sgu da rigtig flot. Det var helt rigtig godt. For sager nok. Det var ikke. Ja. Sådan er det lille spil. Det er nemt, når det vil køre for en, ikke også, og det der og. Men lige så nemt det er, lige så svært kan du. Men nu den der med Per, jeg går endda ind og kigger på ballerne bag, eller pindene, ikke også.